Det næste, vi skal i gang med, det er årstallet, dagens årstal, som jo står på jeres t-shirt på vores logo. Og i dag, der er vi nået til årstallet 1973. I 1973, der skete der det, at der blev DDS, det danske spejderkorps, eller det danske drengespejderkorps, og det danske pigespejderkorps blev lagt sammen til det, som vi kender i dag, nemlig det danske spejderkorps. Det er nemlig rigtigt. Det skete i 1973, og da de to korps blev lagt sammen, der var der i alt 41.000 spejdere i Danmark. Det er jo alligevel en chat. I dag der er vi kun 26.000. Så sådan er det. Så det var 1973, hvor at pigespejderne og drengespejderne blev lagt sammen til det danske spejderkorps.